har vi og 36, som er sidste rytter i klassen, Sara Hjortsgaard, bedes holde sig klar. Foregående rytter havde 0 fejl i omspringning i tiden 41,6. Foregående rytter havde 0 fejl i 30,6. Og meget der på banen nu er efter anden med en god beboerfart. Næste rytter har Ditte Sisson og start nummer 36, som er sidste rytter i klassen. Sara Hjortsgaard må også gerne komme på banen. Næste rytter er udbetaling 4, der beholder sig klar, og nummer 45 er Maria Lund. Foregående rytter havde 0 fejl i omspringning i tiden 33,2. Og det var en ny rytter fra tredjepladsen. Vi har så en foreløbig top 5. Start nummer 31, Ditte Lund Jønsen. Start nummer 32, Mona Holm. Start nummer 34, Trine Gøskersen. Og som nummer 3, og start nummer 9, ligeledes som nummer 3, Gunvor Holm. Og start nummer 5, det er start nummer 30, eller som nummer 5 har vi start nummer 30, Emilie Møllerand. Det var starten af det udbetaling 4. Og program nummer 45 var Ea Lunding Hansen, der holdt sig klar. Og nummer 46 er Jakob Kjær på plads. Så har vi sidste rytter, og det er start nummer 36, Sara Hjortsgaard. Foregående rytter havde 0 fejl i hovedspringning i tiden